Hej, velkommen til en Innovation Camp, der kører her i 30 timer på Ryslinge Høj- og Efterskole. Og vi har inviteret 260 gymnasieelever med til døgn hernede, et kigedøgn, hvor vi arbejder inde i en stor fabrikshal. Og her er vi i gang i det. Så kan man spørge sig selv, hvorfor er det, man skal tage på sådan en camp her på Ryslinge Efterskole? For os handler det om at videregive nogle redskaber til at opnå det, der hedder studiekompetence. Og studiekompetence er jo det trin i en fase, hvor man selv kan styre et projekt. Det vil sige, fra at læreren hele tiden fortæller, hvad man skal gøre, så får man her nogle redskaber til at kunne styre en proces. Man får nogle redskaber til at kunne facilitere et møde, et gruppearbejde. Så det primære formål for at komme herned, det er i virkeligheden at få noget studiekompetence. Der er en social pointe med at komme, fordi at her kan de skabe et interessefællesskab og et fagligt fællesskab, som kan blive nogle rigtig, rigtig stærke sociale bånd, som man senere kan profitere i. Jeg synes, at dagene de har været meget lærerige på en eller anden måde. Jeg har lært, at jeg kan udforme idéer ud fra et enkelt ord eller ud fra en sætning, og vi har skulle arbejde sammen i grupper, som man måske ikke kender så godt personerne, men så har du været nødt til at lære personerne at kende, for rigtig at komme tæt på dem og få vide, få idéer ud af dem. Det synes jeg selv har været sjovt og udfordrende for mig selv, fordi jeg ikke er sådan en, der snakker med folk så meget. Ja, grunden til, at vi valgte at gå med i det her projekt, er jo, at på OTG, altså HTX-uddannelsen, der arbejder vi jo meget projektorienteret. Især i vores teknologifag, men også i en række andre fag. Så derfor passer det her projekt ganske fint til vores uddannelse. Så når de er færdige med de 2 dage her, der vil de komme hjem med en masse gode idéer, som vil sidde i baghovedet hos dem hele tiden, og som vores lærere så kan bruge de næste 3 år, når de skal arbejde med projekter med eleverne. Det her det er altså en model, i virkeligheden en metode til at få skabt noget nyt, fornyelse i alle mulige sammenhænge. Men for dem handler det om, at de skal hjem til deres tekniske gymnasium, og der skal de forhåbentlig bruge den her metode i deres undervisning. Hver gang de skal have noget nyt, så er det her en rigtig god metode at arbejde med.